Tak. Ja, vi havde som sagt Embla, og vi er en dansegruppe, der består kun af piger. Og vi er i alderen 18 til 27 lige for tiden. Vi skifter jo lidt ud, men vi har en rigtig god gruppe lige nu. Og det viser vi også til det, jeg synes. Og vi er så heldige at have Annelene og Christian til at spille for os. Det er vi rigtig glade for. Amputeret i forhold til DM, fordi til DM var vi sådan set 8 dansere. Så vi har måske lige rigtig lidt til, for nu er det kun 6 dansere, der er med her i dag. Så der er lidt små ændringer, men det fungerer ikke som altid. Jeg håber, I vil nyde det.